Hej, jeg hedder Michael Sørensen. Jeg har støvsugerhjørnet og nullermand.dk, og vi har haft det i 3 generationer. Og i alle 3 generationer har vi været glade for at støtte lokalsamfundet, idrætsforeninger og skoler. Mest idrætsforeninger, og det er fordi, at der er mange frivillige, og der synes vi, at det er fedt, at vi kan hjælpe med et lotteri eller noget, sådan at de frivillige de har noget at arbejde med, så de kan få nogle ture eller nogle materialer. Vi har været med i en lotteri, som Klub Vind har organiseret, og det var super professionelt.